Hvad vil du gerne gøre? Lytte. Så simpelt er det. Det er 5 bogstaver. Lytte. Forstå. Og se. Altså, kig dog for fanden. Man kan godt kigge på et andet menneske. Men det at se er noget andet. Hvilke andre mennesker i din opvækst har set dig? Det var straks værre. Hvem har det? Min bedstefar. Ja. Ham og jeg er ikke nogen, der snakker sammen. Vi taler sjældent, faktisk. Men jeg ved, han forstår mig, for det kan jeg se på ham. Det kan jeg se i hans øjne. Og det er det, jeg mener. Han ser mig. Der skal så lidt til. Og nu er han ved at være gammel og skal snart herfra. Men alligevel, så ser han mig. Og han lærer mig nye ting. Hele tiden ved ikke at sige noget. For mig er stillhed noget af det smukkeste, der findes. Fordi jeg har lært så meget af det. På grund af ham. Vi kan sidde og spille yatzy i 1,5 time. Og banke hinanden på kryds og tværs. Uden at sige noget. Bare grine. Bare sidde og grine og kigge på hinanden. Og bare være til stede. Mere skal der ikke til.